Hej med jer, og velkommen tilbage. Jeg får rigtig mange forespørgsler nu fra folk, der godt vil komme og hente en surdej hjemme hos mig, og også rigtig mange, der sidder og bøvler med at opstarte en surdej rundt omkring. Det kan også være svært her i vinterkulden. Det hele det går bare langsommere. Så derfor vil jeg godt lige slå et slag for noget, Meiners Mølle de gør. De sender simpelthen sådan en surdej starterpakke, hvor man får mel med og instrukser. Og så vigtigst af alt får man en levende surdej med, som bare lige skal fodres, og så er den mere eller mindre klar til at gå i gang med. Det er super smart. Ingen undskyldning for ikke at komme i gang med det her. Vi har altså også et rigtig godt samarbejde med Meiners, og jeg elsker smagen af deres mel. Jeg synes, at jeg lige vil prøve at vise en lille film her, hvor man lige kommer bag om Meiners Mølle, og så kan man altså tjekke det ud. Start pakken her med surdej. Der ligger et link til den under videoen, hvis I kunne tænke jer at se mere. På gensyn. Hos Meiners står vi selv for alle processerne fra muld til mund. Det vil sige, at vi står selv for alt det makromæssige, fra kernerne lagt i jorden, til den er groet op, til vi har haft den på møllen, og hen til vi har lavet det til slutprodukt. I Meiners, det er en familiedrevet virksomhed, hvor vi producerer bæredygtige fødevarer. Jamen, vi synes jo, at vi vil levere til hele fødevarekæden, og det skulle ikke kun være korn, og så lave det til mel på vores mølle, at vi synes, det var simpelthen var så spændende at tage hele grøntsagsdelen med. Altså, at være en familiedreven virksomhed, det er bare alt. Man får næsten tårer i øjnene af det, fordi at det er så fedt at mærke, at næste generation er klar til at tage over, og at den går på mod, de har den entusiasme til det. Det er jo en fordel på rigtig mange måder. Til gengæld så er du også sammen med din familie. Altid. Og der er det lidt svært nogle gange at være sammen med tre nørder. For vi er virkelig nørder. Vi elsker vores landbrug. Og vi elsker at stå op til det, og der er altid noget at stå op til hver dag. Man tæller jo ikke timer der, der er du bare sammen med din familie. Det at se andre få glæde og egentlig også få det ud af vores produkter, som vi også har lagt energi i, det er jo det, der også er benzin til motoren. Altså, det er virkelig det, at man får et gåpåmod for at hele tiden blive ved med at optimere, fordi vi kan jo også se, at det også gavner kunden i sidste ende, eller de personer, der bruger vores produkter i sidste ende. Det er jo en af de ting, man arbejder for, det er, at man ved, at man har et slutprodukt, som forbrugerne elsker at få ind og sidder til sidst med et bagværk, et godt stykke brød, og siger, ej, hvor er der bare smag i det her. Det er det, som gør, at man som faglig landmand er stolt over at producere noget, folk de sætter pris på. Og det er jo bare det er jo skønt at have arbejde, der går ud på at producere fødevarer. Alt, hvad vi har her i livet, er til låns. Derfor så bæredygtighed for os, det er, at vi passer på vores marker. Vi tænker os om hver eneste gang, vi gør noget med jorden. Og det er bæredygtighed. Det er, at der er synergier i alt, hvad vi laver. Alt, hvad vi kræver ind i, skulle vi kunne putte ind i et større kredsløb. Det er egentlig det, der handler om at få ting til at gå i cirkler. Og det er det, vi har øvet os på i rigtig, rigtig mange år. Og det er jo lige fra vores solenergi på tagene, som genererer strøm til alt, hvad vi laver på bedriften. Og så har vi alle vores restprodukter, det er jo egentlig dem, vi gerne vil give mere værdi. Så alle vores restprodukter fra møllen, det er jo alt frarens. Det kan vi tage ind, omdanne til varme, som vi kan bruge til at tørre vores korn med, men også tørre vores bygninger. Alle de restprodukter, såsom asket for fyret, det kan vi tage ud, fløje ned på marken og starte forfra. Det er det, vi kalder et bæredygtigt kredsløb. Så for os er det bæredygtighed, det er ikke bare med at være CO2-neutral, men det er hele paletten med alt det, man griber ind i, når man producerer et eller andet, det skal man kunne gøre neutralt. For nogen er den her bare en pose mel, men for os er det her et slutresultat af en meget lang rejse, hvor vi har puttet rigtig meget hjerteblod og tid, energi og passion for at lige og nøjagtigt skabe det her produkt her. Det her, det er mel, der er blevet dyrket på vores eget danske marker med fuld sporbarhed. Vi kan fortælle jer, hvilke marker det kommer fra. Samtidig har vi puttet det igennem vores stenkværn, som er skånsom over for det, og også er en sikkerhed for, at I får alt det bedste fra naturens side, nemlig alle de gode skal og kimdele. Så for os er mel ikke bare mel. For os handler det om, at man tager en holdning til det produkt, man laver. Og det har vi gjort her. Meiners kan stå inden for alt, hvad der sker. Og det kan I mærke i det produkt, I sidder med. Vi elsker at være landmænd. Og vi elsker at producere fødevarer. Og det er det, Meiners går ud på. Det er at producere kvalitetsfødevarer altid.